Nu vil Tim lige vise os vores nye rengøringsvogn. Hej Tim, kan du vise os rengøringsvognen? Ja, nu skal I se. Vi har fået lavet 4 rengøringsvogne. 2 til beskidte ting og 2 til rene ting, så vi ikke får blandet. Og så er det nemmere at holde adskilt på den måde. Og det er designet, så vi har plads til de rigtig store ting, der ligger rigtig fornuftigt ude og falde ned. Før havde vi det på en lille vogn og stablet op og svært at komme til. Med udtræksskinner her, så vi kan komme til. Så vi nemt kan tage de ting, vi er nået til i rækkefølge, når vi skal montere. Og forskellige hylder, vi kan sætte, hvor vi vil, så vi har til skruer og pakninger og diverse ting. For eksempel heromme på bagsiden kan vi have til de tunge borer indover fyldeskoen. Og helt herover har vi til den tunge dyre fyldesko, som har sin egen plads, som ikke falder ned og går i stykker, når vi skal have noget. Og sådan 4 har vi fået designet og udbygget til fornuftig pris, og det gør det hele meget mere overskueligt, når vi skal montere. Ja. Tak for det.